snakker vi den sommer, vi snakker satan. Pede har misforstået, hvad der skete. Hvad er det der? Det er makrelbudding. Hvad er det her, ikke det her? Det er gin. Det startede uskyldigt. Det var startet med at være gin og cocktail. Gin og saltstænger. Men så efterfølgende så blev det gin og cocktail og champagne. Og da det blev lidt værre, der blev det gin og cocktail og champagne og squash. Og så kommer det altså til at ligne chokolademus eller lort eller hvad der nu er. Prøv at se her, hvor meget det skiller her. Det er sindssygt. Skål. Hvordan smager det? Hvordan smager det? Klumpet. Jeg lige snakker med Thomas, og han siger, jeg har ingen... Nej, ja, det var det hans. Så kan han danser sådan her. Godnat, Malaka. Du synes, at alle danser sådan der. Hey, luk lige røven. Danser Thomas ikke sådan her. Prøv lige så vent lidt, der filmer nu. Prøv lige at filme mig. Danser han ikke sådan her? Godnat, Malaka. Gør han da? Selvfølgelig gør han det. Prøv lige at Morgen Aarhus. Stille rolig nat. Vi har været Esbjerg, Herning og Aarhus. Vi vil se Kjellerbakken, Kurts mor, Vinstuen, det er det eneste jeg kender. Klokken er 9-10 om morgenen, og Rasmus faldforbi har lige skrevet, at han stadigvæk fester. Explains a lot. Mere fest. Og de ved ikke, hvor jeg er. Du kan se, at jeg ligger i bil. Ligger med en bil. Det kan bare se sådan. Hvor Rasmus er sikkert, siger jeg. Så kan man bare høre Rasmus. Jeg ligger herovre. Anders. Ja, så var der, det var lige over sådan en lille græsplæne, der var foran Aarhus Brandstation, tænkte jeg, det skal lige have, men vi ligger her i solen. Og så var jeg jo sagt i morgenhumør, så skulle vi bare hilse på alle. Morgen stod der guld i munden, og så helt glad. Og nu er jeg på morgenbrød, vi skulle lige have en københavner, som det hedder herovre, ikke? TV's, og en pizzasnegl, og en Marsilien herovre. Så kommer jeg tilbage, så står Anders og snakker om brandmester. Så kommer vi ikke, fordi spasser, der var så frisk. Hej, hvor... Hinanden med Sonja, og jeg fandt dig i seng med hinanden. Så jeg er hurtigt på trappen, når jeg kommer hjem. Det er lige så hurtigt til at lukke nettet, når jeg kommer hjem. Men trafikskyhed er en dræber. Jeg starter ikke diskussioner, jeg ved, jeg taber. Men der er der frygtelig gyder, når jeg er skæv. Men det er ikke ligefrem skarpt, jeg skyder med. Små rummer og vand kan ikke vende mig til det. Det her var slut, men jeg kan ikke få mig selv til det. Look at the tears in the eyes. Det er tarmene på en mand. Der har vi kebab-redningsmanden fra i går. Ja, nu står jeg med æsker mig mad. Det er lækkert. Men jeg har ikke. Ej, så synes du Vi laver din dame. Prøv hold kæft. Hun siger Michael Jackson, han det er nej. Hende der, hun siger. Hvad? Dag 3. Dag 3. Hvordan går det? Det er redningsmanden, hotelmanden, drukmanden, altmanden. Kører Mr. Vesthammer. Jeg skal bruge. Vi flyver. Det går op til at komme. Det er atomvåben. Til alle røvhullerne. Filme den nye, Fighters nye nummerpige. Det går lidt ned ad bakke i år. Iskagen kalder de ham. Så bare råbe til folk, kan en iskage? Det er smukt. Iskav. Skal du have iskav? Skal du have en riskage? Det er direkte dumt. Solen, så ser jeg dobbelt så godt ud. Ja, eller det ser i hvert fald godt ud. Så Michael? Ja. Ræk mig lige en øl. Jeg finder bare en i køleren til dig. Ja, okay. Jeg kan bare godt drikke en, bare lige en øl. Godt arbejde. Bum, siger det. Den er større end selv din pik.
Nej, det er den ikke, men den er stor. På en god dag. Hørte I, hvad Lange han rappede om? Står og spiller filmhår, snakker om lukker og lokummer og står og tager en sidstår. Han står derovre og tager en sidstår. Det pinlige er, at han synes det er varmt, men han har ikke været i bad siden grøn koncert sidste år. Når han får ikke noget i hullet, Kaiser han er så grim, at han kun kan skide på gulvet. Og fuck om Lange lavede min kusine på en banegård. Jeg lavede hans søster i telt op på Skanderborg. Vi laver Så bliver det gin sommer. Fuck jeres drømme. Temaet Fuck din drøm har du taget rimelig meget til dig. Sådan er det. Jeg skal ind og lave sweet love til det her stykker kage. Fuck din drømme. Okay. Ej, jeg har tænkt mig at dele med alle mulige andre, fordi vi har alle sammen drømme. Ja, som skal fuckes. Mikkel og et til Lavand. Fuck din drøm og din drøm. Fuck vores drømme. Ja. Fordi vi bliver aldrig til noget.